Det har en hvad skal man sige, en helt særlig potentiale derhen, at det ligesom, jeg vil sige, løsningen ligger måske ikke lige for i selve besvarelsen, men det peger helt klart på nogle muligheder, som jeg synes er værd at dyrke. Det er hele processen, og det er hele måden, tilblivelsen af, hvordan skal vi fremover montere tegl. Hvordan kan vi få tegl eller isolation til at gå op i en højere enhed? Altså det er det, vi måske allermest har brug for. Det er en klar nytænkning som proces og som produktion. Hele ideen i det er, at man laver simpelthen et element, man laver et polystyrenskum eller noget et eller andet plast, noget materiale, hvor man efterfølgende kan klipse teglskaller ind. De teglskaller kan så pilles ud igen, og så kan man lave mønstret om. Vi har valgt det simpelthen, fordi vi synes, det er rigtig spændende at tage fat i, lidt i modsætning til det projekt, der er indlysende nummer et, nemlig det, hvor man bruger teglets eksisterende masse og arbejder videre på det, og giver, på den måde giver det en øget effektivitet i forhold til isolering og den slags ting. 3D printing, som er et forslag, hvor man laver en slags bagmur, om man vil, eller en kassette, en isolerende kassette, hvor i der kan ligge nogle klinker eller nogle teglskaller. Den byder på en anden måde også at tænke efterisolering på. Svagheden af det projekt og grund til, at det nu ikke har vundet en første præmie, er, at det måske på mange måder kunne minde om de teknologier og den måde at tænke på, som vi kender fra betonelementindustrien.